Hej alle sammen, og velkommen til lidt en anderledes video. Det er ikke sådan rigtig en gaming-video som sådan. Men jeg tænkte, at det kunne være sjovt ligesom at lave en spille i en Q&A. Nu har jeg jo lavet på min main-kanal, Stubologårdskanalen, har jeg simpelthen lavet sygt mange Q&A's. Selvom det godt nok er 2 år siden eller sådan noget, jeg har lagt noget op omkring sådan noget. Det føles også, som om det er 2 år siden, jeg overhovedet har lagt noget op på den kanal i PT. Men det kommer. Men jeg har simpelthen fået sygt mange spørgsmål igennem tiden. Og i sidste video, der sagde jeg simpelthen, at I kunne stille nogle spørgsmål, hvis I havde nogen nede i kommentarsporet. Så det er der nogen, der har gjort. Så derfor tænkte jeg, at jeg ville tage et par stykker af dem, og så svare på dem. Det er ligesom det, man gør med spørgsmål. Man svarer på dem, eller så får man et svar. Og det gør jeg også i dag. Jeg ved ikke rigtig, hvordan den her video kommer til at fungere helt endnu. Men hvis I kan se noget af baggrunden, så er det altså inde på mit single player world, hvor jeg lige sådan rod op i nogle kister, og det er egentlig bare det. Altså, der er ikke rigtig noget vildt der. Men jeg har simpelthen lavet spil igen lad mig lige tjekke egentlig. Det er ret lang tid nu. Det er 2 år, tror jeg faktisk. Ja, cirka 2 år. Det er ret vildt, synes jeg i hvert fald. Skal vi ikke bare gå i gang, og så kan vi få svaret på en masse ting? Det gør vi. Okay. Der er et spørgsmål her fra Silke. Hvad var dit allerførste spil, du købte? Det her spil var det allerførste spil, jeg nogensinde købte. Pokémon Guld. Og det her, det er sådan, ja, det jeg ved faktisk ikke, hvornår jeg købte det. Hvornår må jeg have købt det? 2001. Hvor gammel har jeg været der? Det er jo 20 år siden, kan man sige. Så har jeg været 5-6 år gammel eller sådan noget. Og det er det allerførste spil, jeg nogensinde brugte penge på. Og det har nok kostet det, der står her. Der står faktisk stadigvæk et prismærke på. Altså, det er ikke lige præcis den her container her, den her spilting, jeg har. Det er en, jeg har købt brugt. Men det har nok kostet, ja, 350 kroner. Jeg kan se, den her er købt i Salling. Det er meget sjovt at tænke på. Jeg kan huske, at jeg købte mit i Bilka i Esbjerg. Det kan godt være, det er det allerførste spil, jeg nogensinde købt, men det er faktisk også det er faktisk også den allerførste ting, jeg nogensinde brugte penge på. Altså den første ting. Den allerførste ting, jeg købte noget. Altså sådan, okay, hvorfor er det så svært for mig at forklare lige nu? Det, jeg brugte lommepenge på for allerførste gang, eller fødselsdagspenge, det var simpelthen Pokémon Guld. Kan der komme mere Among Us? Det var mega hygge. Det var det i hvert fald. Men, altså, det er ikke lige fordi, det er ikke fordi, jeg spørger folk, om vi skal spille Among Us i hvert fald. Jeg tror heller ikke, at det er i hvert fald heller ikke sådan, at der kommer til at komme flere Among Us-videoer, tror jeg. Men hvis jeg bliver spurgt af nogle andre YouTubere, så vil jeg da gerne deltage i det, og så skal jeg nok også filme, hvis det skulle være. Så, ja. Yeah. Hvad vil du gøre med kanalen, når du får børn? For det første, hvis jeg får børn. Det håber jeg lidt på. Altså, jeg håber lidt på, at det for det første, man kan. Det er jo ikke engang, altså, der er nogle mennesker, der ikke kan få børn, og jeg kan jo altså, i princippet godt være en af dem. Men jeg håber i hvert fald på, at jeg kan på et eller andet tidspunkt. Og når jeg får børn, så vil jeg egentlig bare fortsætte kanalen. Begge kanaler. Jeg vil nok bare begynde at tænke lidt mere over, hvordan jeg prioriterer min tid. Jeg vil i hvert fald ikke stoppe med at lave videoer. Det er en ting, der er helt sikkert. Hvad filmer du lige en video med? Jeg filmer faktisk med 2 ting. For eksempel lige nu, der filmer jeg med OBS. Men når jeg laver Pokémon, så filmer jeg også med det her. Og det er det samme, jeg bruger til vlog med også, når det er. Men det er simpelthen, det er bare det, jeg filmer kortene med. Og så har jeg også sådan en her. Det er sådan en game capture. Det er så, jeg kan optage min PlayStation eller min Switch eller et eller andet sådan. Generelt bare en skærm. Men jeg tror også godt, jeg kan optage Minecraft med den her, men det er sådan lidt, hvorfor? Hvad for et grafikkort bruger du? Jamen altså, nu skal I fandme høre her. Altså, man kan faktisk se det på min Minecraft-video nogle gange, hvis det er, at jeg sådan trykker F3, tror jeg det er. Men for at være helt præcis, så hedder mit grafikkort. Det er et NVIDIA GeForce RTX 3090. Hvad kan du bedst lide at lave? Pokémon eller Minecraft? PS, elsker dine videoer. Tak. Skal du have? Momse mand. jeg kan i princippet bedst lide at... det er lidt svært at sige. Jeg kan bedst lide at lave Minecraft, men jeg dyrker mest Pokémon. Altså sådan, det er mærkeligt at sige sådan, kan man forklare det sådan? Pokémon, det er for det første pisse dyrt, og så er det rimelig hurtigt at lave frem for Minecraft, som er sygt langsom og tidskrævende, men det er stadigvæk sjovt. Altså sådan, jeg kan bedst lide at lave Pokémon, fordi det går hurtigt, og så er jeg sådan tidligere fri-agtigt. Men Minecraft er også stadigvæk pisse fedt, og jeg elsker stadigvæk at spille det, og jeg elsker at have den her Jeg elsker at have det her med jer. Altså, det er jo ligesom det, vi startede på kanalen med. Så det er sådan, det er forever in my heart. Til Q&A. Hvor lang tid tager processen i at lave en YouTube-video? Altså både filme og redigere og finde på thumbnail med mere. Det er sådan, det er meget sådan forskelligt faktisk. Selvom jeg lige sagde, at Pokémon kunne være ret hurtigt, så kan det også godt være ret langsomt. Altså, jeg kan bruge en time om at åbne Pokémon-kort nogle gange. Og så det er ikke engang, fordi jeg sådan... Altså, jeg skynder mig. Jeg kan jo følge med nede i OBS. Der står der altid record. For eksempel lige nu har jeg recordet i 11 minutter. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har klippet fra. Men så kan jeg altid sådan følge med. Og nogle gange så står den altså på en time, at jeg bare har optaget Pokémon. Så det er sådan lidt weird. Men Minecraft til gengæld, det er alt fra mindst 1,5 time. Mindst til max måske. Ja, alt fra 5 til 6 timer. Altså sådan, altså film. Og så skal vi også lige redigere, og så thumbnail. Og så det er sgu sådan en heldagsprojekt nærmest. Og hvis jeg er rigtig hurtig, så er det en halvdagsprojekt. Men det tager cirka de der
2,5 timer, 3 timer at klippe, tror jeg, eller sådan noget. Så thumbnail, det er måske en halv time eller et eller andet sådan. Hvor mange år har du spillet Minecraft? Jeg har også en idé til en video. Du kan lave et speedrun, ligesom du gjorde i din 50.000 sub special. Og det er også en god idé. Tak for den gode idé. Men hvor lang tid jeg har spillet Minecraft, det ved jeg faktisk ikke. Det var meget hurtigt svaret, men jeg er ret sikker på, at jeg har spillet det i over 10 år. Altså ikke non-stop selvfølgelig. Altså, jeg kan huske, at jeg spillede det hjemme med mine forældre på mine forældres computer og sådan noget. Altså sådan, fordi min egen stationær ikke var god nok til det. Og den computer, der skulle være god til det, som jeg lige snakker om, den var virkelig ringe. Overhovedet ikke, fordi det var særlig meget bedre, men jeg tror bare, jeg godt kunne lide ideen om at have en bærbar. Fordi jeg havde en stationær, der var lille sådan. Og det var virkelig altså, en suttet computer, mand. Altså det var... Jeg havde en HDD harddisk på 40 GB, og det var godt. Det var virkelig godt at have det. Men jeg tror, jeg har spillet Minecraft i hvert fald mindst 10 år. Der, hvor jeg har spillet allermest Minecraft, det er i hvert fald på Spillejægerkanalen. Det er helt vildt. Hvilket kamera bruger du, når du optager Pokémon, og hvad hedder det? Det har jeg næsten lige svaret på, faktisk. Men jeg bruger det her, som I ser her, og så bruger jeg den her. Og det er et Sony ZV-1. Det købte jeg lige så snart det udkom. Altså, det var sådan... Det her, det var drømmekameraet for mig, og jeg elsker det stadigvæk. Jeg bruger det virkelig, virkelig tit. Jeg har også det her. Prøv at se det her kamera. Men altså, det bruger jeg så sjældent i forhold til det her. Men så bruger jeg den her Elgato Facecam, hedder den. Og det er ikke fordi, at jeg sådan... Jeg savner sgu lidt mit gamle webcam. Det har sådan bedre farveagtigt, som I kan se lige nu. Eller det, jeg ved det ikke. Der er ikke rigtig noget at sammenligne med. Hvilken knap trykker du på, når du tager ting direkte op i kisten? PS, elsker dine videoer. Tak, Sofie. Jeg er lidt forvirret, men kun lidt. Er det for min inventory så op på kisten? Altså sådan, så jeg ikke skal trykke, og så drag den, og så slippe den-agtigt. Hvis det forstår, hvad jeg mener. Fordi det, jeg gør, det er, at jeg egentlig bare trykker på shift. Den her knap. Den der. Så holder jeg den nede, og så trykker jeg på den ting, jeg gerne vil have op i kisten. Koster dit redigeringsprogram penge? Og ja, det gør det. Og det er faktisk okay peberet. Men det er Adobe Premiere, og det er sådan månedligt, man betaler for det. Men hvis du aldrig nogensinde redigeret, eller noget som helst sådan, så lad være med bare at gå ud og købe et, synes jeg i hvert fald. Fordi hvis et redigeringsprogram koster penge, så er det tit fordi, at det er lidt sværere end normalt. Altså sådan, det er i hvert fald dumt, og sådan, nu køber jeg det her, og så nu skal jeg bare redigere videoer, fordi det er det, alle bruger. Den bedste idé, det er egentlig bare at bruge Windows Movie Maker, eller hvis du har en Mac, så iMovie. Altså, helt seriøst, prøv at klippe med dem. Lær at kende dem, inden man begynder at bruge penge på en redigeringsprogram, for det gjorde jeg. Altså, det gjorde jeg i 6 år eller sådan noget. Og det fejler ikke noget, det kan det samme. Og dengang, på hør, dengang var det så ringe rip. Der var det en hel dags projekt, bare klip. Men nu er der simpelthen så gode computere ude, så... Alle kan simpelthen bare være med. Så nemt. Kommer der mere merch? Jeg gad godt, men jeg har også snakket med First Grade omkring det. Men det, der er med det, det er, at jeg vil først lave merch, når jeg har en idé til det. For det meste, så sidder jeg nemlig selv og laver merchen. Jeg tror, jeg har lavet... Eller der har været en gang, hvor jeg ikke selv havde designet merchen, men jeg sådan godkendte det og synes, det var fedt. Men jeg kan bedst lide at sådan lave merch, hvis jeg har en idé, eller hvis jeg sådan selv har lavet det. Fordi ellers føler jeg ikke rigtigt, det er så meget af mig-agtigt. Jeg vil gerne være meget... Ellers så skal jeg bare være sygt meget indover det. Og det er man selvfølgelig også, når man laver merch. Men jeg har ikke rigtig nogen idéer til det, og jeg gider ikke bare sælge merch for at sælge merch, sådan. Hvad mic bruger du? Det er simpelthen den her. Man kan ikke rigtig se det, men det står her. Det er en Shure SM7B. Det er en ret nice mikrofon. Jeg ved ikke, om jeg kan se. Ja. Men den her, den er sådan rimelig peberet, og hvis du skal bruge sådan en her, så skal du også bruge noget andet end cloudlifter, og så har jeg sådan en preamp. Så det er to ekstra ting. Jeg må lige prøve at vise jer det faktisk, for det er lidt nemmere så. Så kan jeg mindst lige prøve at vise det med det her. Får en ordentlig Pokémon-vibe lige om lidt. Synes SD-kort, de er så... Jeg har lavet videoer så mange år, og jeg kan stadigvæk ikke finde ud af, hvad man putter SD-kort ind i et kamera. Nå, jeg skifter lige over til det her lille kamera, som er hernede, og også lyden, fordi at jeg kan ikke rigtig tage den her med rundt. Nå, to sek. Ja. Prøv at se, her under, ikke? Der er der sådan en her, og det er en cloudlifter. Det er sådan en, der sådan booster signalet, så den skruer mikrofonen op, uden der kommer støj. Så kører den ind i sådan en der, og så fyrer den ind i sådan en her, som er sådan en... Ja. Preamp, hvor der er sådan en masse knapper her, jeg har trykket på. Men lige for at give et eksempel, jeg tror, jeg kan trykke på en knap her, og hvis jeg gør det her, sådan der, jeg ved... Okay, nu ved jeg selvfølgelig ikke. Nej, på vent. Nej, sådan der. På vent. Hvis jeg trykker på den så kan I sådan høre... Så kan I høre, hvad det er. Så kan I høre, hvad det er, mikrofonen gør, og det er sådan... Man kan for eksempel høre mine fødder, man kan høre alt lige nu. Ja, jeg ved det ikke helt, men så trykker jeg på knappen igen, og så lyder jeg simpelthen sådan her. Det er simpelthen så fedt. Kan du ikke snart vise, hvad dit Minecraft-seed er? Og jo, det kunne jeg i princippet godt, men det gør jeg ikke.
Jeg laver i princippet stadigvæk afsnit inde på Spillejern Single Player World sæson 2. Og hvis jeg ligesom udgiver seedet, så vil jeg ved med, at der er nogen, der vil komme ind og spille på det, og sikkert udforske helt vildt meget, og selvfølgelig også måske bygge der, hvor jeg bygger, og så lige pludselig bare finde et eller andet, som jeg ikke har fundet endnu. Og det er det, der er sådan lidt ærgerligt, fordi at det vil nok blive skrevet ned i kommentarfeltet, og det er sådan lidt, det vil, så vil jeg egentlig hellere selv finde det, og så er der ikke, så ryger alt det sjove sådan. Så er der ikke rigtig nogen surprises mere. Men ligesom jeg gjorde i sidste afsnit, eller sæson, da jeg sluttede sæsonen, der gav jeg seedet væk, så folk de kunne opleve det samme seed, som jeg spillede på. Og koordinaterne der, hvor jeg byggede faktisk. Vil du lave spille, Jan Sokker? Og ved du hvad, Nicoline, det er faktisk en rigtig god idé. Jeg kan huske, dengang jeg lavede mit allerførste merchandise, der blev jeg faktisk spurgt om det, jeg egentlig kendte. Og lige der var sådan, okay, helt sikkert, mand. Det er fandme en god idé. Jeg havde faktisk ikke glemt det, indtil jeg faktisk så den her kommentar. Så det kan faktisk godt være, at det er det, vi skal lave merch med næste gang. Bare spille, Jan Sokker. Jeg elsker sokker. Sokker er nice. Og det bedste ved sokker, det er, når de er helt nye. Det er den bedste følelse ever. Er det stressende, at jeg skulle filme og redigere hele tiden? Du poster jo meget. Altså, det er jo i princippet stressende at sådan hele tiden skulle finde på nye ting. Og shit, man, bliver det her godt nok? Og ej, den her video, den er godt nok ikke lige så god, som jeg havde forventet. Og ja, altså, der er mange forskellige ting sådan. Og så er der jo videoer, der ikke klarer sig så godt, som man lige havde håbet på. Og så kan det være, at man har brugt en time på at lave et thumbnail eller et eller andet dumt. Og så er det bare lort. Altså, og så bruger man 5 minutter den anden dag på et hurtigt thumbnail, og så blower den video bare op. Eller sådan. Det er sådan lidt. Man prøver hele tiden at fange det, men man kan ikke. det er sådan lidt svært. Mr. Beast, han kan. Bliver du aldrig træt af Minecraft? Jeg går selv død i mine verdener. Har du nogle gode tips til at holde dig motiveret? Det bedste tip, det er egentlig bare at bygge alt muligt pis. Byg alt muligt random. Altså sådan, det er egentlig det, jeg gør. Sådan, altså, jeg bygger jo ting, jeg ikke engang bruger i Minecraft, men så har vi et fedt world, og sådan, så har vi altid, vi kan altid gemme worldet. Og så altid sådan, have det. Og så have nogle memories med det sådan. Og så laver jeg selvfølgelig også bare videoer med det. Og ja, det er jo også med til ligesom, at jeg ikke bliver demotiveret. Men det er jo selvfølgelig. Altså det er jo selvfølgelig også, når man gerne vil spille nogle andre ting, så gør man jo bare det. Jeg synes sgu Minecraft, det er pisse hyggeligt. Så jeg tror, det bedste tip, det er egentlig bare at bygge. Eller måske spille sammen med nogen, eller sådan. Ja, det er nok bare det bedste råd. Spil med nogen og byg noget random. Og udfordre dig selv sådan. Måske begynde at lege med et redstone. Hvad er din Y-blok? Det er et godt spørgsmål. Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror faktisk bare, det er en normal græsblok. Eller så er det en spruce log. Eller så er det en obsidian blok. Fordi at det lyder lidt som Jan. Obsidian. Ja. Hvad er din yndlingsbygning i Minecraft? Det ved jeg faktisk ikke helt. De der pyramider. Men det er egentlig ikke fordi, at den er flot. Det er bare fordi, man kan få fed loot. Eller også er det de der skib under vandet. Det er også meget sjovt. Egentlig ved End City, sådan de er ret fede. Men det er også bare kedeligt ind i End. Der må gerne snart komme en end-update. Og med den, der tror jeg faktisk, at okay, jeg ved, at det var de spørgsmål, for jeg har ikke fundet flere end dem. Så det var meget hyggeligt. Det var godt at faktisk lave en spillejern Q&A. Også bare fordi, så sker der lidt anderledes her på kanalen. Men det var det, og tusind tak, hvis du så med. Og jeg håber selvfølgelig, at I har lyst til at se med en anden dag, når jeg laver en anden vid. Det vil være ret nice. Så vi ses. Kan I hygge jer alle sammen? Og jeg håber, I får en rigtig god dag. Hej.